Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon X. Som altid må jeg gerne efterlade det der like og dele serien med jeres venner. Og selvfølgelig, så abonner, hvis du ikke allerede gør det, og bliv en del af Bjørnebanden i dag. Og lad os hoppe tilbage. Vi er her. Det der, det viser ikke jeres forældre, hvis I har sådan nogen. Ellers får jeg aldrig lov til at se mine videoer igen. Jeg har drukket alt for meget cola. Lad være med at gøre det. Lad være med at drikke cola. Det der, det var slet ikke pinligt overhovedet. Vi er det mest seriøse sted i spillet. På Victory Road, sejrsvejen. På vej mod Elite Four. Og så bøvser jeg så højt, som jeg overhovedet kan. Det er smukt. Det er næsten noget af det smukkeste, man kan gøre. Det er overhovedet ikke smukt. Lad os lade være med at tale det op. Okay, Macargo. Det er en ild-Pokémon. Det er en af de få shiny Pokémoner, jeg har fået nogensinde. Der kan I se Ultra Sun og Moon. Der har jeg simpelthen fået den her. I en lækker, grim, rigtig grim shiny. Rigtig grim Pokémon. Rigtig grim shiny. Men jeg fik den. Og det er det, der betyder noget. Husk det. Husk det derude. Det handler ikke om, hvad det er for en Pokémon. Bare den er shiny. For en shiny er en shiny. Nå. Der bliver levelet lidt op her. Dragon Pulse. Okay. Hvorfor kan du et drageangreb? Jamen det vil vi... Så må vi sige farvel til det. Vildt at han lærer et drageangreb. Jeg tror ikke, det bliver super godt, men det er godt at have det. Scizor. Det tror jeg er en Comkeen. Jeg tror, det er bare Ildlidens ansigt. For jeg tror, det er en insekt-Pokémon. Det er jeg ret sikker på, det er faktisk. Scizor, er det dens udvikling? Eller er det den første? Ja, det er det. Det er dens udvikling af den gode gamle. Jeg ikke kan huske, hvad hedder. Scizor, hvad hedder dens første? Den hedder Scyther. Scyther. Og hvad hedder den der? Det hedder de næsten det samme, eller hvad? Hvad står den hedder? Hvorfor kan jeg ikke se, hvad den hedder? De hedder næsten det samme. Scizor hedder den. Scizor. Den anden hedder Scyther. Wow, det er weird. Okay, det klarede vi rimelig nemt, det der. Okay. Hapski snapski. Lad os komme herop. Okay. Skal vi bruge Waterfall her? Det kunne være, at vi nok lige skulle gøre det. Igen, super irriterende, jeg bliver nødt til at bruge HM's på alle mine dejlige Pokémoner. Ja. Ja, og det er kun Lasse, der kan. Så du skal lære Waterfall, selvom jeg ikke helt er fan med det. Hvad skal glemmes? Jamen, det må... Nå ja, det kan vi ikke engang sige farvel til. 80, 90... Water Shuriken... Så må vi sige farvel til det her. Hvor er det poop? To vandangreb. Det er super poop, det her. Sådan er det bare. Og nu har vi ikke engang plads. Vi har ikke rigtig plads til et dark angreb. Selv hvis den lærer det, så er det bare sådan... Ja, jeg vil gerne op her. Jeg vil gerne se, hvad I får ud af det. Det kan også være, at vi slet ikke har brug for det for at komme op. Det tror jeg dog, vi har brug for. Hvad har vi heroppe? Der er en træner og en TM. Og han så os engang. Og griner. Og så bliver jeg bare jumpet. Er det en Fero igen? Vi mødte en Fero her i sidste afsnit, og det var bare sådan, ja okay, det var en Fero. Det er skralde-Pokémon'en over alle skralde-Pokémon'en. Ah, okay, det er overhovedet ikke den værste. Jeg gider bare ikke kæmpe mod den. Farvel. Ja. Farvel. Det er godt, vi har en lille Greninja, som er virkelig hurtig til at komme væk. Dragon Claw. Okay, okay. Så har vi faktisk et drageangreb, som vi kan bruge måske på Charizard. Så når han udvikler sig til den der mega Charizard-ting. Hov, hvad er du egentlig en træner? Okay, det var en træner. Så kan vi sådan rent faktisk måske lige få boostet vores angreb lidt. Torkoal. Nice. Starter vi lige med noget vand mod en ild-Pokémon. Det er perfekt. Hvad gør Waterfall? Er det det, hvor det så rammer... Kun rammer to? Jeg forstår det ikke helt. Torkoal ned. Hvad har du ellers i... At byde på, mester?
golem, så bliver vi bare ved. Du skal ikke bruge explosion. Gider det simpelthen ikke. Du skal lade være med at bruge explosion, det kan jeg godt love dig for. Jeg mener, waterfall kan flinche folk, er det ikke sådan noget? Men det er kun 80 damage til gengæld, eller kun. Nå, den er sturdy. Steamroller. Okay, det ser vildt ud, det der. Og det er super effektivt. Okay, nederen. Vi surfer lige mål igen her. Åh, farvel, fyr. Nå, ja, 2K, yes. Hvad får vi af penge for det her? Med dine to Pokémoner. 6K, okay. Jeg er også blevet lidt forvent med at få uendelige penge for det her. Ved du hvad, vi går lige i vores bag igen her. Skal lige være helt op. Please, hvorfor kan jeg kan aldrig finde dem. Er det ikke, kan man sortere det her? Oh. Seriøst, hvis jeg arbejder hos dem, så vil jeg fixe det her skrald med det samme. Hvordan kan det være så svært? Prop nu bare potionsene ved siden af hinanden, altså. Hvor svært er det? Alle potionerne, det er dem, du mest bruger. De skal bare ligge heroppe i toppen. Det er seriøst dem. Bare ligge dem oppe i toppen. Hvor svært er det? Jeg synes virkelig, det er skrald. Det er sådan hvor skraldet, hvor svært er det at lave en ordentlig menu? Altså, det er sådan halvdelen af mine videoer, det er, hvor jeg sådan klager over menusystemet i Pokémon-spillene. Det er virkelig skrald. Jeg synes, det er pinligt. Jeg tror, man kan sortere i det, men jeg kan ikke engang finde menuen, fordi de ikke engang har lavet sådan, at gøre det nemt at overskue og kigge. Fix it. Det er sikkert det nye Pokémon-spil, det er sikkert så nemt, at man ikke engang har behov for at have styr på noget som helst. Så lad os nu se. Eller så har de rent faktisk fikset det. Hvem ved? Hej. Du ligner en træner. Min... det skulle jeg læse langsomt. Og der stod, my body is ready. Det er en reference til Reggie Fils-Aimé, som er en af cheferne for marketing, eller for chefen for faktisk Nintendo of America. Så det er sådan lidt en sjov reference. Ved du hvad, vi skifter altså til Comkeen her. Vi giver den noget ild i face. Min mobil siger ting og sager. Will-O-Wisp, ingen effekt på mig. Yes. Flamethrower. Nå jo, jeg kan selvfølgelig ikke den der Dragon Claw. Jeg kan godt lære den til Charizard, men jeg kunne ikke både have en health item og bruge Mega Evolution. Jeg havde lige sådan en idé lige før om, nu er jeg mega smart. Så har jeg både Mega Evolution og jeg har Dragon et eller andet. Og det kommer slet ikke til at virke. Gigalith. Hvad er det nu der for en? Nå, det er den. Ups, så skulle jeg have skiftet til den gode Samsa. Nej, jeg skulle faktisk have skiftet til den gode... til den gode Lasse. Pokkers også. 12 Sandstorm. Jeg ved ikke engang, om jeg kan bruge... venner på den her. Jeg tror bare, det bliver noget Pizzle Blizzard. Så bliver den ikke ramt. Det er sjovt. Så kan du bare gemme dig der og ikke få skade, hva'? Fedt. Fedt lad. Okay. Hvor meget skade gør vi med det her? Kun halvt. Stone Edge. Okay, jeg troede faktisk lige, at det ville gøre mere skade. Jeg troede, det var sådan super effektivt eller sådan noget. Stone Edge er til gengæld godt angreb. Please, vær nok. Ja, tak. Den har ikke sturdy. Hvorfor har den ikke sturdy? Det har den udviklerne før har, altså de under de første stadier af den Pokémon, har de ikke støttet? Nå. Fedt, at han gav mig 16k money ham der. Hold da op. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Fuld mule på liven her, sådan. Nordpå med mig. Der er mange her. Det må være det sidste, det her. Du har ungdommen på din side, men vi har erfaringen på vores. Lad os tage en kamp. Okay, så har jeg set hendes look før, faktisk. Kom så, Lasse Man.
Nu kunne det jo være fedt, hvis vi havde et eller andet... Hvad hedder det? Fighting eller sådan noget. Er det her godt? Det er ikke godt, vel? Nej, overhovedet ikke. Det var heller ikke dårligt, kan man sige. Det var bare en normal skade. Det er fint. Ikke freeze. Critical hit. Ikke særlig effektiv. Fedt, tak. Godt med crit. Ej, Glaceon er en nice Pokémon. Den har aldrig nogensinde brugt. Jeg tror aldrig, jeg har haft den. Har jeg haft den nogensinde? Jeg skal virkelig have lavet en save, hvor jeg bare sådan går ud og finder... Får fat i alle Eevee'erne på et tidspunkt. Snorlax. Der vil vi faktisk gerne have Samse frem, synes jeg. Ej, vi kunne også godt... Vi kunne sagtens have kørt med Jan. Men jeg tænker lidt, Samse er sjov, fordi det er Poison. Eller har den ikke, er det ikke sådan noget med, den har tyk hud, og så ikke kan blive poisoned? Er det ikke sådan noget mærkeligt med det? Det ved jeg faktisk ikke. Find ud af det. Body slam. Boom. Not cool. Og så et crit. Tak skal du have. Synes de critter lidt meget, dem her? Har hun items på, der får hende til at critte, eller hvad? Lad os lige se, hvad Venushock, om det... Om vi så overlever et body slam, fordi vi netop ikke... Fordi han ikke critter den her gang. Nej. Det var ikke tilfældet. Godt, Jørgen. Se, det var fuldstændig åndssvagt, jeg døde der. Kom så, Jan. Ind, og så tæsker du ham der. Lige i maven. Kæmpe slag lige i mausen. Kan du gøre det? Ej, jeg skulle bare have brugt close combat næsten. Okay, farvel, Snorlax. Jeg kan ellers virkelig godt lide den Pokémon. It's one of the favorites. Okay, jeg kan se, at ungdommen ikke er alt, du har. Du må også have en masse erfaring på din side. Det har jeg i hvert fald efterhånden. Jeg har spillet et par Pokémon-spil i mit liv. Sådan. Samse op igen. Og nu kan jeg huske, at mine hyperpunkter, de ligger i bunden. Således. Vi kører igen. Sådan. Yes, sådan. Næste. Lad mig vise dig, hvad jeg har af magt og træning under bæltet. Veteran Giles, han sætter en Skarmory ud. Skarmory. Det tror jeg faktisk, er det ikke okay det her? Hvordan er det med stål og vand? Wow, hvad skete der i baggrunden? Der var en ting, der faldt ned. Lad I mærke til det? What? Det har jeg aldrig lagt mærke til. Hvad var det for noget? Var det fordi, jeg brugte vand, og så faldt den der bare ned, den her baggrund? What? Det skal jeg prøve at lægge mærke til, hvis jeg... Okay. Det skal jeg næsten tilbage og se. Hvad i alverden var det for noget? Lad I mærke til det? Okay, det er virkelig en ting, jeg aldrig nogensinde har set. En Alakazam? Det er lige før, det er Tomse. Det kunne også bare egentlig have været Lasse. Fordi han er dark. Jeg er bare bange for, at når vi er inde i de her huler, så kan de alt muligt ekstra gøjl. Så lige pludselig så finder de på noget, som ikke er fedt. Moonblast. Åh, okay. Jeg har dark angreb, Jørgen. Kom nu, jeg har dark angreb med den her. Please brug nogle dark angreb. Okay, det var crit, han lavede på os, og derfor det gik sådan, gjorde sådan nas. Hurra for Alakazam, bare ikke har noget liv overhovedet. Seriøst, Alakazam i det første par spil. Rød og blå. Det var en crazy Pokémon. Umbreon er på vej ud. Kører til Jan her. Go Janemane. Okay. Det er også bare en fed Pokémon. Den har jeg til gengæld haft i et spil. Så. Ikke at den er dårlig, men jeg har haft den. God Dark Pokémon. Var det i sølv, jeg havde den? Det tror jeg måske var min Dark Pokémon i Pokémon Sølv. Jeg skal virkelig tilbage og se, hvad det var, mit hold blev i de spil der. Det tror jeg gør næste der på os. Eller hvad? Nej, det er ikke særlig effektivt. Den bruger ens eget angreb, og så laver payback med det. Men det var ikke særlig effektivt, så det kunne ikke blive så godt. Nå, Umbreon. Tænk, hvis der var sådan en hund, man kunne få, som lignede den. Det kunne være super nice. Jeg tabte med al min magt. Okay, så tror jeg altså, nu tror jeg, vi er igennem hulen. Jeg tror altså, det er lige op ad vejen, og så er vi der. Men jeg er stadig lidt paranoid over, at vi måske møder vores rival en sidste gang, eller sådan et eller andet. Så lad os hellere lige heale op her. Og så smutte op ad vejen her.
Er det nu? Er det nu? Pokémon Ligaen. Hey. Det her, det ser unægteligt ud, som om det er rigtigt. Ej, hvor fedt. Vil du heale dine Pokémoner? Det vil jeg i hvert fald. Jeg tror, at vi skal skifte item med Lasse i hvert fald, hvor, før vi skal ind i Pokémon Ligaen, fordi jeg tror, at det kunne være ret swag med den der King's Rock på ham. Fordi den der Shuriken måske ikke har noget sejt. Jeg skal også lige tjekke, om de der, om det er sådan, jeg ikke har fået en item til ham, Mega Ring, en Intriguing Stone. Okay. Bum, bum, bum. Hvad har vi items her? Ellers så tror jeg nemlig, at han får den af King's Rock. Jeg forestiller mig lidt af King's Rock, ikke også? Hvis han nu bruger det der angreb sygt meget, de der shurikens, så tror jeg måske, at den tit kan flinche. Det er min teori. Jeg er ikke sikker på, at det er rigtigt. Nu køber vi lige en masse ting her. Det bliver ikke det her afsnit, jeg siger det allerede nu. Nej, det er ikke det, vi skal købe. Vi skal købe Hyper Potions. Vi skal nok endda købe flere end dem. Det er fuld restores, vi skal have. Vi skal ikke have det her. Hvor mange har vi? 51 fulde. Sådan. Masser af revives. Full heals. Sådan. Vi har det hele, så. Yes. Ved du hvad? Jeg slutter det her afsnit lidt tidligt. Jeg skal lige have fundet ud af, om den der Intriguing Stone, om der er en, om det er sådan, at man skulle aflevere den et sted, for at få den der sten til Greninja, eller et eller andet. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Så jeg skal lige have tjekket det. Tusind tak, fordi I har set med. Efterlad et like og en kommentar. Og så ses vi næste afsnit der. Det var Pokémon X. Og næste afsnit, så lover jeg, at vi skal se på noget, hvad hedder det? Forhåbentlig se på nogen. Ej, jeg siger forhåbentlig. Jeg ved det helt lige ved. Jeg skal lige finde ud af, om jeg skal vise jer det der med en Intriguing Stone, hvis det er det. Jeg ved ikke helt. Jeg er forvirret. Forhåbentlig næste afsnit. Elite Four. Vi ses alle sammen. Hej hej.